Jeg er ikke uddannet skummer, og jeg er egentlig uddannet cykelmekaniker, og det lå ikke i kortene, at jeg lige skulle overtage butikken. Men jeg tror, jeg startede med at arbejde for lidt løn herinde, sådan decideret, da jeg var omkring en 14 år, hvor jeg kom med ind i butikken om lørdagen og hjalp med at hive støvlerne af kunderne og gå ud og hente støvlerne for min far og dem, der nu arbejdede herinde, og gå og feje og rydde op. Vi står i Lædersmeden, som er en gammel butik, der har i sin tid startet med at lave egne lædervarer og er mere udviklet til at være en butik med kvalitets lædervarer, og vi gør en dyd i at prøve at finde og udvikle gode lædervarer. Det var min far og et hippie-kollektiv, som startede ud med, og de vidste ikke helt, hvad de skulle lave, og der var en af kæresterne, en amerikansk pige, som kunne lave noget læderarbejde, og hun satte gang i de her 4 drenge med at lave noget læderarbejde. Det var sandaler og tasker og bælter. Det er min far der tilbage i 70'erne. Der er flere og flere unge, der får øjnene op for kvaliteten af de her produkter. Men der bliver også bare pumpet ud i medierne med, at vi skal droppe alt, hvad der hedder læder, og det ene og det andet. Og ja, vi skal egentlig droppe læder, hvis det er til dårligt lavet fodtøj, som er limet sammen, og som ikke kan repareres og vedligeholdes. Men går du ud og køber sådan et par støvler her, og vedligeholder dem, så er det jo noget så bæredygtigt. Og jeg ved ikke, bare i den her måned har vi haft i hvert fald 2 par støvler inde, som har været til renovering og service, hvor vi sætter nye gummisåler på. Det ene par var over 25 år gamle, og det andet par var over 30 år gamle. Og det er så tit, vi har nogen inde, hvor at støvlerne er 10, 15 og 20 år. Det er meget normalt. Så når man går ud og kigger på et produkt som det her, så er kvaliteten og den her sustainability, den er jo i top, fordi at du har potentielt set et naturprodukt, hvor det er læder hele vejen igennem, sål, hæl, alt er læder. Der er ikke noget plastik i den. På den måde er det jo miljørigtige produkter, fordi det kan holde i lang tid. Lædersål vil sætte sig efter ens fod, og hvis I kan se, hvordan den er fladet ud og knækker lidt der, hvor kunden vil have, den skal bøje, og så bliver den fleksibel der, hvor ens fod også gerne vil have, den skal bøje. Så butikken er meget original. Selv støvet er originalt.